31. Og der starter vi med 3 kasser med 93 kilo, der er etter og torsk i det her. Hvad skal jeg for dem? Det er 28 kroner for de her Østersø etter og torsk. Og vest. 25 kroner for etter og torsk, 25,5, 26,5, 27,5, 28,5, 29,5, 30 kroner, 30 kroner en halv, 31 kroner, og det var til fonden, der tager 3 kasser med 93 kilo. Så kommer til 20 kasser ind med 15, 20 kasser ind med 15, der er 2, hvad siger vi for 2? 26 kroner en halv, og 27,5, og 28, 25,5, og 75, 29, 25,5, 75, 30, 25, en halv, 75, 31, 25,5, 75, 32, 25,5, 75, 33, 25,5, 75, 34, 25, 34, 25, fond. 5 kasser, 5 med 30, og en med 32 kroner igen, der gør. 32, hvad siger vi? 30 kroner for et halv, og 31,5, og 32, 25,5, 32, 75, 33, 25,5, 75, 34 kroner, 34 kroner fond. 5 kasser til fond, 32 kroner igen.